alle sammen. Gør det godt? Hvor nederen. Kan du tage den der tang, du har? Hvad kender jeg? Den ligger lige derovre. Jeg har en tang. Her, tag den. Sæt den derovre med den. Eller fjern lige din hånd, søde mand. Undskyld mig. Er det ikke næst, mand? Er det godt? Hallo. Hvordan fanden kan det også? Den der, det er jo Jeg kan ikke lide regninger. Svendsen, prøv at kigge på mig, hvis du gør det. Er det godt, det der? Helvede til. Det er vildt. Jeg kan ikke lige klippe de der andre øl, der var så. Det er fjernet, mand. Du bliver munk nu, helt af dig selv, mand. Skal jeg hjælpe dig med den der, eller hvad? Den der, den får du da ikke over det. Du skal så drenge mig Den kommer ud. Det gør smerte. Prøv at kigge på mig, hvis du gør det, Svendsen. Yes. Var det ikke meget behageligt, det der? Jeg sætter sådan nogle hår indeni. Hvad så? Man kan dele her bare. Så lidt.